Hej, jeg læser fra det gamle testamente af 1931, første Samuels bog, kapitel 28. På den tid samlede filisterne deres hær til kamp for at angribe Israel. Da sagde Akis til David, det må du vide, at du og dine mænd skal følge med mig i hæren. David svarede Akis, godt, så skal du også få se, hvad din træl kan udrette. Da sagde Akis til David, godt, så sender jeg dig til hele tiden at vogte mit liv. Samuel var død, og hele Israel havde holdt klage over ham, og han var blevet jord i ramme, hans by. Og Saul havde udryddet dødsmanerne og besværgerne af landet. I midlertid samlede filisterne sig og kom og slog lejr i Shunem, og Saul samlede hele Israel, og de slog lejr på Gilboa. Da Saul så filisternes hær, grebes han af frygt og blev sår forfærdet. Der også spurgte Saul herren, men herren svarede ham ikke, hverken ved drømme eller ved urim eller ved profeterne. Saul sagde derfor til sine folk, opsøg mig en kvinde, som kan mane, så vil jeg gå til hende og spørge hende. Hans folk svarede ham, i Endor er der en kvinde, som kan mane. Der gjorde Saul sig ukendelig og tog andre klæder på og gav sig på vej, fuldt af to mænd. Da de om natten kom til kvinden, sagde han, spørg mig ved en genfærdsånd og man mig den, jeg siger dig frem. Kvinden svarede ham, du ved jo, hvad Saul har gjort, og lidt han har udryddet dødsmanderne og besværgerne af landet. Hvorfor vil du da ligge snare for mit liv og volde min død? Da tilsvor Saul hende ved herren, så sandt herren lever, skal intet lægges til last i denne sag. Så sagde kvinden, hvem skal jeg mene dig frem? Han svarede, man skal mane mig Samuel frem. Kvinden så da Samuel og udstødte et højt skrig, og kvinden sagde til Saul, hvorfor har du ført mig bag lyset? Du er jo Saul. Da sagde kongen til hende, frygt ikke. Hvad ser du? Kvinden svarede Saul, jeg ser en ånd stige op af jorden. Han sagde atter til hende, hvorledes ser han ud? Hun svarede, en gammel mand stiger op, hyldet i en kappe. Da skyndede Saul, at det var Samuel, og han kastede med ansigtet til jorden og bøjede sig. Men Samuel sagde til Saul, hvorfor har du forstyrret min ro og kaldt mig frem? Så Saul svarede, jeg er i stor vonde. Filisterne angriber mig, og Gud har forladt mig og svarer mig ikke mere, hverken ved profeterne eller ved drømme. Hvorfor? Derfor lod jeg dig kalde, for at du skal sige mig, hvad jeg skal gribe til. Da sagde Samuel, hvorfor spørger du mig, når Herren har forladt dig og er blevet din fjende? Herren har handlet imod dig, som han kun gjorde ved mig, og Herren har revet kongedømmet ud af din hånd og givet din medbejler David det. Dersom du ikke adlød Herren og ikke lod hans glødende vrede ramme Amalek, så har Herren nu voldt dig dette. Herren vil også give Israel i filisternes hånd sammen med dig. I morgen skal både du og dine sønner falde, men også Israels hær vil Herren give i filisternes hånd. Der faldt Samuel bestyrt til jorden, så langt han var. Rædselsslagen over Samuels ord. Han var også ganske afkræftet, da han døgnet igennem intet havde spist. Kvinden kom nu til Saul, og da hun så, at han var ude af sig selv af skræk, sagde hun til ham, se, din trælkvinde adlød dig. Jeg satte mit liv på spil og adlød de ord, du talte til mig.
så er du nu også din trælle kvinde. Lad mig sætte et stykke brød frem for dig. Spis det, for at du kan være ved kræfter, når du går bort. Men han vævrede sig og sagde, jeg kan ikke spise. Men da både hans mænd og kvinden nødte ham, gav han efter for dem, rejste sig fra jorden og satte sig på lejet. Kvinden havde en fedekalv i huset. Den skyndte hun at slagte. Derpå tog hun mel, ældtede det og bagte usyret brød deraf. Så satte hun det frem for Saul og hans mænd. Og da de havde spist, stod de op og gik bort samme nat. Det var det kapitel.